Halløj, og velkommen til, og glædelig jul, 24. december. Vi skal fejre os, vi skal ind og spille noget Fortnite, vi skal ind og hygge os. Håber vi ikke læser for meget SMG og AS, og bare hygge os. Får vi wins, det må vi finde ud af. Det er ikke det vigtigste, er at nyde julen og have det sjovt. Så jeg kommer til at blandt andet prioritere at have for eksempel snowboardloven, som jeg også synes, er særlig god. Og chiller nade, som måske snemmænd og sådan ting. Og hellere se, om jeg kan få skubbet folk ud over, eller ja, lolle lidt med at frille folk, end jeg går efter sådan de steder tvært og vinde. Så er det sagt, fordi det kan også være, at jeg kan bare sige det hver video, fordi sådan som jeg spiller for tiden, det er ikke kønt. Men ja, Christmas spirit. Lad os lige gå ind, og så vi lige kan hygge os lidt. Hvad ønsker I egentlig til jul? Nu er jeg lige siddet og tænker over det. Skal du gerne ned i kommentarerne. Jeg kommer til det der tidspunkt, hvor jeg sådan, jeg ønsker mig ikke rigtig så meget. Og de ting, jeg ønsker mig, jeg ved godt, hvis jeg får dem. Så har det været i sidste par år i hvert fald. I år, der ved jeg ikke lige så meget, men det er sådan, at jeg ikke ønsker mig en skid. Men altså, for det er så lidt, jeg ønsker mig, at jeg som regel ved, hvad jeg får. Ikke selv fedt i år, men det plejer det at være. Det eneste, jeg ønsker mig, det er, at I bruger kode køn ind i iSpeShop'en. Hashtag reklame, hvis I lige skulle købe fine juleskin eller andet. Det vil jeg sætte stor pris på. Jeg har også set på Twitter, der er begyndt at ligge nogle stages af mappet, hvor sneen forsvinder. Og det virker som om, at sneen det forsvinder helt. Og kommer til at være en lille smule sne på det bjerg, der tror jeg, der var det der bjerg. En af dem. Men alt andet er det væk. Jeg har lidt håbet, at det måske ville korte dagen, at der bare var et lille sneområde. Her for eksempel. Eller her et eller andet. Altså, der var lidt sne. For det var det med det første, der kunne meget godt lide. At der både var noget desert, der var noget normalt, og så var der et lille smule sneområde. Jeg ved ikke, hvor jeg lander. Vi lander her noget af. Det kunne meget godt lide. Men det er lidt ærgerligt, at de ikke gør det. Det kan vel være, at der kommer noget i en fremtidig update. Men det bliver nok først næste år, så hvis det er noget med sne at gøre, tænker jeg. Det kan ikke give mening at tilføje et isområde i, når det bliver så sommer i hvert fald. Så ja. Det bliver nok ikke lige forløbet. Wait, der er mange her. Hej. Okay, jeg rammer så godt med SMG'er. Dem er jeg så stor fan af. Hvorfor jeg rammer så godt med dem, og alle andre, de rammer også bare rigtig dårligt med dem. Det er så bare dejligt. Skjold. Hvor er der, skal vi lige løbe væk. Der er lidt en laser derude. Selvfølgelig. Ja, klart. Så det. Okay. Fair nok den. Så lad den her spray sådan. Jeg hedder spray midt her. Det er altså ikke... Det er den største fan af i verden, det mener han. Ej, den tager så langsomt at vide den her. Jeg skal... Men jeg smider det egentlig guld for en sprænger på, for jeg var ikke der ved. Ja, så det er ikke lige det, jeg håber på her. Det er en smart mand, havde taget midtmester på Instagram. Men... Det er jul. Snip. Snap. Snude. Ej, får jeg assist i det mindste. Hallo. Det er her, vi kender ham bedst. I sit naturlige habitat. Hvorfor er det, at alle lige bare jonger mine kills? Jeg synes ikke, det er fedt. Så kan jeg ikke have den der. Pis. Det er fanden. Her må jeg sige, at der dodgede jeg nogle bullets, det gjorde jeg. På med solbrillerne. Kæft, det er julestemning, det her. Jeg fik ikke... Altså... Jeg ville gerne have haft et launch patch, så jeg kunne komme op over ham, og så måske...
For jeg er bedre til at bygge mig, så der er nogen, jeg tog high ground fra ham uden dodgepad. Eller Spider-Man eller et eller andet. Det kan godt være, jeg skulle tage Spider-Man med, men så skulle jeg smide en sniper, og det ved jeg ikke, om jeg har lyst til. Jeg går lige sniper. Og selvom det, jeg synes sgu, det er trist, at de ikke one-shotter. Altså det, hvorfor gør de ikke det? I hvert fald i guld. Det er godt sådan, i guld og lilla, at der kan de one-shot. Der kan de skade over 200 og 202 eller sådan noget. Hvor alle de andre ikke gør. Det vil jeg synes være fair. Og så vil jeg sætte fire rate ned på SMG'en. På den der AR der, eller sådan at der er mere bloom på, fordi det er meget præcis, når man sprayer med den, det er helt vildt. Og så lige lidt mere damage på shotguns. Så er vi der. Så er jeg godt, fordi de kan gøre noget mere ved dem der nu egentlig, når jeg tænker over det. Fordi det er godt, at de har det. Nej, der er stadig nogen, der er sådan helt hvide, fordi nu er der så meget hvidt på vabbet. Hvidt på med. Det der med, at det, altså, det er lysegrå og hvid, altså det ligner bare hvidt. Det synes jeg også, det er mærkeligt. Men det er selvfølgelig, hvis sneen forsvinder sådan omkring i januar, i starten af januar, så gør det måske ikke så meget, men det er lidt voldsomt stadigvæk. Der er en af quests i det der vinterfest noget der. Ram a snowman with a vehicle. Okay. Og skærer mange af jer flyve med en kylling. Det fik jeg ikke gjort færdig sidst. Men det er også godt, det siger jeg hver gang. Og det bliver også ved med at sige fremover. Det er godt, man lige har et win. Fordi så er det ikke så galt, når jeg fucker op om lidt. Jeg håber, at den anden der, han også har et win. Fordi han fucker op. Ellers er han bare ikke på controller. En i to. Det kan også godt. Ej, det er noget med at aim-assist. Det er ikke noget med, hvis man er... Det snakker med Sejleren om. At hvis man er i en box med en. Så er det vist ikke så nemt. Det er mere på afstand, at de virker. Oh fuck. Yep. Føles så godt. Jamen, jeg elsker det her. Det var hende, der skød mig på afstand. Det er fjortjent. Oh my god! Nu kommer hun der væk med 1 HP, fordi... Jamen altså, jeg havde det at spille nogle gange, det er så frustrerende. Og så vi... Feels good. Kommer hun væk med 1 HP. Legit 1 HP. Nu vi... Virk! Hun er her nu. Ja, nu stopper du fandme. Hvorfor ikke bare kan være her i fri? Ja, fred og ro. Der er ingen grund til, at jeg skal fight. Nej, okay. Det ved du ikke. Hvorfor? Yep. Jamen fedt! Altså... men altså... De skal, ja, jeg skal i hvert fald gøre sig et eller andet med dem der også, fordi... Ej, den der er god til at kontrollere dem, de er også voldsomt. Altså, man kan ikke, gøre det, så lige pludselig har han bare min boks, og så er jeg der. Ja, så er det ikke meget at gøre. Men jeg har ikke fået den eneste tillerne i det her game, det synes jeg er lidt trist. Han er dog rigtig dårlig med nogle boks der. Er for mange af dem, tror jeg. Nej, det er ikke det, der er problemet. Jeg tror bare, der skal færre uses i dem. Fordi 80, det er bare... Men mindre man er værsinger, som skal rundt og udforske, og derfor bruger helt... Så... Altså 80, det holder jo sagt det hele game. Jeg brugte den der helt vildt meget. Jeg tror, jeg havde 40 i nu eller sådan noget. Så er der sådan 20 uses i eller sådan noget. Så er det okay. Men 80, det er fandme mange. Hvorfor er der 3 her nu? Hvorfor er der 3 i det hus her? Altså, hvad fanden? Det er ikke den, jeg vil kaste. Hvordan jeg vil kaste? Hvorfor skader shotgun så lidt? Du mener, jeg skulle spille med Xiaomi, men han på arbejde. Men så kom han alligevel. Ej, sødt og dejligt at joine Xiaomi. Jeg er glad for. Nu har han vandet det gun. Ej. Dang it. Det var ellers så smart. Så ikke lige var vand, så han var død. Hvad fanden er den? Jo. Oh, der var han. Fandt han.
Ah, det var altså smart, men så er der vand under. Selvfølgelig er der vand under. Ah. Du var godt observeret af ham, at han skulle fortsætte sig ud med vandet. Det var... Ellers havde det været Isekil. Ah. Dang it. Nå. Ej, du har valid attempt. Jeg prøvede det der game. Jeg fik ramt det med is. Ja, lidt ærgerligt, han var en gamer, så godt, hvis hvad han skulle gøre. Og så fik jeg snydt ind lidt med en snig mand, men det er jo ikke, ikke snydt ham, man fik ham ud af en busk. Sådan. Tak. Så lad mig læse sådan. Thank you very much. Jeg skulle bare lige klare en challenge. Så mangler jeg bare en cooling. Man skal bare spare pænt. Bip, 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 bip. 200. Det tager jo lang tid det her. Hvorfor er det en challenge? Jeg synes snart, jeg er 150 kun. Holy shit, man. Det er så lang tid, det er. Sådan. Det tog alt for lang tid. Nice. Lige så brok mig, og jeg ikke engang har fundet nogen gaver eller sådan noget i dag. Jeg har fundet én gave, men jeg har ikke set julemanden. Men så får jeg så okay våben. Min krav. Det er også okay. Og en shotgun vil også være meget lækker. Kan man i stedet godt få guldvåben med characters, når jeg tænker over det? Man fik jo pump, scar, eller P90, når man fik. Og der er ikke nogen af dem der mere. Men det går, man bare får en af de to shotguns, en af jeres, og så SMG'en. I gamer for det alle skud, de bare skal igennem. Jeg ved godt, at jeg kan gøre tre lige nu, det er måske. Spray, spray, spray. Gotta love to spray, spray, spray. Oh, og den får en first try. Ja, yep, selvfølgelig gør den det. Det er klart. Det er klart. Jeg står og holder turbilledet, men han får en first try. Det er meget legit, meget legit. Meget legit. Altså det, jamen det er jo fedt. Ja, fedt, fedt, fedt. Fedt nice, fedt nice, fedt nice. Stor fan, stor fan, stor fan, stor fan, stor fan, stor fan. Har du ikke. Det går den der. Altså det... Hvad? Tre væk. To væk på tre forsøg. Jamen altså... Ja. Det er sådan noget, der ødelægger julestemningen en lille smule. Fordi, altså, hvad kan jeg ikke gøre noget ved det? Altså... Har det været en succes? Vi har fået et win. Vi har fået en glider. Ja, den, er det sådan, der larmer ligesom den anden? Det virker meget sådan. Det er lidt træls, for den er faktisk meget nice, men den larmer så meget. Altså, det var stylish til os, eller hvad? Recent. Jeg den som favorite. Okay, wait for noget, sådan der. Ja, så er der en med blå og en med... Hvad er det? Maling på? Nej, hvad fanden er det? En skraldespand? Måske. Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke bedst lide, jeg kan ikke bedst lide den der, faktisk. Den tager vi også, om den larmer, så må jeg spille med den anden dag. Men ja, altså ikke den største succes i verden. Vi fik et win, og så... Ja, så skete ikke så meget. Det er så... Semi-attempt med de der snibboldgranater. Men det er sådan... Jeg skal lade mig spille om aftenen, tror jeg. Jeg skal spille om dagen. Nå, fordi jeg synes, der jo senere det bliver på dagen... Men det er sådan en skoledag, selvfølgelig, så er det ikke helt det samme. Men når man har ferie og sådan noget... at jo senere man spiller, jo flere møder man, der har bedre penge end en, og der bare tager væk first try, og... Ja. Ja, det kan godt være, at jeg spiller om dagen. Det er bare lige tid til i dag, fordi jeg faktisk var på arbejde. Ja, så... ja, vi tager det med. Et julewind fik vi da også. Det kan vi klage over. Så ja, hvis du kan lide videoen, så må jeg gerne smide en like, så kan vi så pris på. Og så må jeg have en rigtig god jul. Bye bye.